Vi skal kigge på en anden grads funktion. Vi har her den generelle forskrift. F af x er lige med ax i anden plus bx plus c. Det er den helt generelle forskrift for en anden grads funktion eller et anden grads polynomium. Vi skal i dag prøve at kigge på, hvordan de tre koefficienter a, b og c, hvilken betydning de har for udseendet af grafen. Og så skal vi forsøge selv at lave nogle teorier, eller en definition for, hvilken betydning de har for grafens udseende. Til at hjælpe os med det bruger vi GeoGebra, og vi starter med at indsætte nogle skydere. Vi starter med en heroppe, den er på det her ikon, og hvis den ikke er fremme, så kan I lige klikke der, og så kommer den frem. Man klikker på den, klikker hernede, og så kommer den op og spørger, hvad er det, jeg skal lave. Den har allerede givet den et navn, A. Det passer jo fint, det er den første, vi skal bruge. Og den siger fra minus 5 til 5, ja, det passer også fint, og i skridt på 0,1. Fint, den bruger vi. Det var A-værdien, vi nu kan variere på den her lille bjælke mellem forskellige værdier. Vi lader den lige stå på 1 igen. Vi skal bruge 2 mere. Vi skal bruge en b-værdi også. Minus 5 til 5. Skridt 1. Ja, fint. Og en c-værdi. Også fint. Godt. Nu har vi de tre koefficienter lagt ind. A, b og c. Vi lægger lige en enkelt mere ind. Nu vi er i gang, inden vi går i gang med at tegne. Vi skal også bruge en d. Det er vores diskriminant, og diskriminanten den beregnes ud fra de tre koefficienter. Den hedder b i anden minus 4 gange a gange c. Man kan bare skrive ac. Og den lægger vi lige ind også. Så nu har vi både a, b og c og vores diskriminant, som er beregnet til minus 3. Og kan det passe? Den var jo b i anden minus 4 gange a gange c. B er 1 i anden, det er 1. Minus 4 gange 1 gange 1, det er 1 minus 4, og det er minus 3. Det passer fint. Godt. Vi prøver at lægge vores forskrift ind, vores funktion. Og her kunne vi jo i inputfeltet, vi kunne skrive for eksempel y er lige med, og så forskriften. Vi kunne også nøjes med simpelthen at skrive ax i anden, og så videre. Så vil GeoGebra selv navngive funktionen. Nu giver jeg den et navn her. Jeg kalder den f af x er lige med ax i anden plus bx plus c. Og trykker enter. Nu har den så sat forskriften ind herover og tegnet den. Vi skal lige rette en ting. GeoGebra har tænkt en lille smule for meget her og indsat en parentes. Den skal vi lige fjerne, således. Den var der jo ikke i vores forskrift, så den skal heller ikke være her. Og sådan der. Nu kan vi se, nu har GeoGebra så indsat de der tre værdier på de pladser, der svarer til i forskriften. A-værdien var jo 1, er indsat på A's plads, det giver 1x i anden. B-værdien er 1, indsat på B's plads, det giver 1x, og C-værdien var også 1, indsat på C's plads, giver 1 derinde. Nu skal I jo så prøve som det første jeres opgave at kigge på, hvad betyder det for grafens udseende, når jeg nu varierer på dem her, og lave en lille teori for, hvilken sammenhæng der er. Og det gælder både for A, B og C, og ikke mindst også vores diskriminant D. Når I kigger på det, vil jeg anbefale jer at starte med A og C. Det er de to vigtigste, og nok også de to nemmeste. Derefter kig på B-værdien. Den kan jeg røbe har lidt med y-aksen at gøre. Og derefter kig på D-værdien, og den kan jeg røbe har lidt med x-aksen at gøre. Når I er færdige med det, har en teori for dem, så skal I prøve at aflæse de tre koefficienter og beregne diskriminanten for nogle konkrete funktioner, der er nederst på det ark, I får. Og der skal I jo lige kigge på, at A-værdien er altid det, der står foran x i anden. B-værdien er altid det, der står foran x, og C-værdien er det, der står alene. De kan godt stå i en anden rækkefølge, og det kan også godt være, at der for eksempel ikke er et led med x. Hvis der slet ikke er noget led med x,
så må det jo betyde, at b er 0. Det var vist nok til at komme i gang. God fornøjelse med det.